Blummisplejserne, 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 blummisplejserne. Det var en høj tone, det der. Kenneth. Ketchup Betcha. Terrorkrokodillen. Hesten. Og oh my god, you killed Kenneth-figuren i Blummisplejsernes verden og Terrorkrokodillen. Dette er Ketchup Betcha med de seneste nyheder. En kæmpe terrorkrokodille er på vej gennem byen. Og den er på jagt efter en speciel mand. Han ser sådan her ud, og han hedder Kenneth. Sådan ser han ud. Han hedder Kenneth. Vi har gjort hans ansigt helt sort, for at man ikke skulle kunne se, hvem han er. Og nu skal vi så se et lille klip af, hvad der sker fra denne her sådan, terrorkrokodille. Hvad laver den hest her? Nå, det er meget. Oh my god, you killed Kenny. You're a bastard. Ja, der mistede vi så forbindelsen til vores kære kameramand. Men nu har vi så fået en ny kameramand, og han er endnu bedre. Kan du lige vinke? Nej, han har kun en arm. Men, undskyld. Så, ved I hvad? Kan I huske den mand, jeg efterlyste lidt før i programmet? Godt. Ham er det faktisk lige meget. Og som I husker, så endte hans liv sådan her. Det kan sådan set være røv lige meget. Men altså, hvad er det, der kommer snigende? Den ser grøn ud. Den, mor? La. Undskyld. Et øjeblik. Vi tager den lige igen. Okay. La.